last man standing. Der er ikke noget guld. Ikke længere. 7 dage, det er 7 dage. Min mor kommer til at hænge mig. Siger Mark Chris. Er jeg sort? Nej! Lardadi. Skål! Og vi er simpelthen tilbage med den 23. december. Og vi ved jo altså, Bokat, Mathilde. Hvilke piger er der også? Ja. Ej, det er du faktisk. Hvad nu? Altså, Silje, Karoline, Ida. Skud. Hvad har jeg også? Hvad er det vi... Hvad ramser bare Silje? Nej, fordi vi... Silje! Hvem har ellers pigerne? Så har vi også... Vi har Mathilde. Mathilde. Vi har Kamma. Vi har Kamma, vi har Kaja. Vi har Kaja. Vi har Sabine. Sabine. Vi har Freja. Freja My. Ej, ikke mere. Nej, hun er lige væk. Good luck for that. Men ærligt talt, vi har alle shorties, der bare skal have sine ønsker fra sin ønskesky. Uanset hvad, det skal bare der er for ønskesky, men vi skal bare have vores ønsker for vores ønskebeer. Og så får vi vores bajer hurtigt. Ej, jeg vil sige noget. Lige hurtigt. Hjælp! Det er klar ikke mere. Hjælp! Okay, gutter. Jeg siger bare ding gang, og så var den dåse der. Ja, gutter, det er Haridari. Gutter, det er Haridari. Det lyder sådan noget som... Det er Haridari, den er Ebbe vodka igen. Det svarer bølgen hurtigt. Jeg tænker bare, det er en vodka Red Bull igen. Ja, den svarer op. Det er Haridari. Det svarer vel Haridari. Må jeg få lidt Haridari? Du må godt få lidt Haridari. Men kun lidt. Fordi holy fuck, det er så lortet. Det er Haridari. Og ved du hvad, skal vi bare smage på den? Og jeg siger trip, og du siger trop, og du siger træsko. Og så kører vi. Og så kører vi en tår. Prøv at tænke på, at vi skal i skole i morgen. Hvad vil jeg sige? Holy fuck. Hvis man kunne give 0 ud af 10, så havde jeg gjort det. Men 1 ud af 10. Ja, 1 ud af 10. Ja, det synes jeg også. Godt nok. Og ved du hvad? Det var simpelthen den her, altså det var simpelthen 23 afsnit. Det er fandme, og jeg har talt, vi er jo tæt på juleaften, men det er kraftedme en dårlig start. Ja, det er til julenat og det hele. Men ved du hvad? Jeg spiser noget græn. Jeg tænker, vi ses i morgen. Og hej Linda, fordi vi sidder jo og spiser morgenmad eller sammen. Linda, vi fucking elsker dig. Linda, du er god til biologi. Ja. Linda, du er god til biologi, og vi elsker dig, men vi ved jo, at du sidder og ser det her afsnit sammen med os. Og vi ved det, og det bliver fucking akavet. Beklager. Men ved du hvad, det var simpelthen en dårlig snak for fy for helvede. Ja. Men ved du hvad, vi ses simpelthen i morgen til et nyt afsnit. Ja, til 23.